Nowhere Man med Beatles. Nowhere Man. Hvor var det dejligt at høre igen. Bertel? Ja, så tager jeg en nummer 5. Banjo? Banjo. Banjo. Nej, det er for åndssvagt. Der er ikke far for. De er ikke udstyret med noget, de kan kaste mod vores nakker. Nej, det er kun tegnebøger. Okay. Nej, jeg synger den ikke. Jeg er bare hello, little banjo boy. Banjo boy. Banjo boy. Hello, little banjo boy. Banjo boy. Vi spillede også med, er der heller ingen grænser for jer? Nej, men altså, der er også noget med en, der spiller banjo. Der er ikke noget med en rigtig banjo-spiller. Det er en, der ved, at han kan spille på banjo, men lad være. Jo. Vil I fortsætte? Ja! Har du et alternativ? Så skal vi have nummer 6. 2. 1, 2, 3, 4. Nej, det er med tænderne. Er det ikke? Nej. Nej, det er too much monkey business. Jeg kan ikke ret. Too much monkey business. Too much monkey. Jeg kender det heller ikke. Too much monkey business yesterday. Sådan husker jeg sådan også. Der tænder den relativt kort nummer. Ja. Gamle Tabarry. Ja. Fint skal vi have. Ja, nu er der jo et stop og 2 tal igen. Nej, det kan ikke være dig helt.